Hvad så, fang, de glor på mig, mand. Vi hammer eller hvad, jeg er for lækker. Oh yeah. Det var jeg da. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og det her er Kissepige. Velkommen til den danske brumbas. Ja, velkommen til, folkens. Vi har åbenbart lavet et eller andet snask herinde. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Hvad er det for noget? Jeg tror måske, det var lidt lort, hun bare gnubber sig i. Hun er bare sådan en nasty lille dog, hende her. Hun er nasty dog. Og blev hun bange der. Nasty dog. Hun er bange dog. Det er fordi, hun ikke vant til at blive løftet sådan. Normalt så plejer jeg at løfte med begge hænder. Så er det jo svært at lige blive... Total stress og stress. Og jeg har ikke fundet hendes lejse her, så det er faktisk lidt noget pøls. Så hvis I synes, det larmer lidt, så er mine nøgler, der sidder i mosen. Der er en bipfugl der. Er der også en knogle herinde, så? Er vi så heldige? Også er en knogle herinde. Er der en knogle derude, Stumpe? Nej. Hvor fanden har hun spist den herinde, så? Jeg tjekker lige klokken, om vi har tid til det. Det har vi ikke. Den 06. Hun må nøjes med sin... Vi tager lige en enkelt chance. Der. Nej, så ved jeg ikke, hvordan det er. Hvor må hun drømme sig til den? Om jeg hale lyder bare så godt, når jeg lige klasker rundt på den måde der. Så. For det bifugl. Hvordan fanden er du... Hvordan har du rodet ind i det værelse her, Kirsten? Altså, din toske wuff. Sådan der. Prøv at flytte møsen. Jeg prøver at flytte mossen, siger jeg til dig. Nej, du skal sgu høre efter, jeg siger. Så. Når jeg siger, du skal flytte mossen, så skal du flytte mossen. Så, værsgo. Kom så. Ja, din toske uge. Nå. Der er flere tæsk på den lyse røde. Nå. Kan vi have en god dag, Kirsten? Se senere, ikke også? Husk det. Ja. Vi ses senere. Jeg ved ikke, hvad du gjorde ved knoglen, Kirsten. Jeg ved det simpelthen ikke. Nå, hun skal da ikke have sådan en fuldstændig krøllet sammen dyne et eller andet sted. Hun kan ikke finde ud af at redde den alligevel. Så der er jeg nødt til at hjælpe hende. Jeg tænker, vi ses nede i Hobro, når jeg afleverer mit barn. Ligesom vi plejer. Ting skal være, som de plejer. Systematisk. Og praktisk. Og god. Nå nej, det er en rigtig sport, er det ikke? Nej, den er kvadratisk praktisk og god. Ja. Det går nok. Du kan ikke se mig her, vel? Nej. Kan du ikke? Du kan nu. Kan du lige se nu. Du går og piller dig selv i munden. Med store bisser. Nej, jeg går. Jeg ligger... Og i dag skal jeg... Fucking lort, unge mand! Jeg skal også ud over det i går! Åh, sadosa. Det var ikke noget, jeg kender noget til. Fucking lort, unge mand! Det er hver morgen. Enten ved til lyset, eller hans egen fucking lys ind på hans egen fucking værelse. Lort, unge. Jeg har åbnet den igen. Så hun kraftigt gå på stress over den hele dag. Lort, unge. Jeg magter ikke sådan noget. Torsdag. Jeg forsøgte at sove. Lige en squeeze mere. Det vil sige, så uret det ringede til normal tid, så stod jeg op, og så gik jeg ind og sagde, at mit barn skulle stå op. Da jeg havde gjort det, så gik jeg i seng. Det fik jeg ikke skide ud af. Jeg gik noget som helst ud af det. Det er altså ret frustrerende, faktisk. Jeg kan ikke falde i søvn igen på så kort tid, men der er et kvarter til mig et eller andet sted i det. Et helt kvarter, som jeg bare går glip af. Vi ses i Hobro. Makkerne! Jeg ved også, hvad du er. Du kan vente til at blive din tur lige nu. Hold lige. Jeg kan stadig gøre, hvad du siger lige nu. Nej. Der er lige fuld knald. Okay, så knaller hun bare for fuld skrue. Så knald, ja, det kan jo bruges til forskellige ting. Nej, prøv at se, han siger godmorgen igen i dag. Åh, hvor hyggeligt. Ej, han siger godmorgen. Han er så sød, han siger godmorgen. Du plejer godt, når du står to på. Du er ikke med den her. Kom så alle sammen. Dans. Dans for sig. Hvad laver du inde i mit luftrum? Kom så ud i min bus. Og husk at lukke den fucking dør efter dig, mand. Skal jeg lige smage lidt? Far, gå sgu da væk med dig. Hvorfor? Der er et eller andet, jeg mangler der. Du mangler ikke en skid, mand, din lortunge. Jeg skal bare se at komme ud i min bus, mand. Lorte, barn. Så kan du hjemme opføre dig ordentligt, du skal! Og det er helvede! Au, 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 au. Jamen, mit blå mærke. Hvor har du blå mærke i panden henne?
Nej, nu slog den ligesom fra, far. Yes, så kan du kraftedeme lære det. Kærlighed, det er hårdt, og det gør ondt, men det er godt. Ja, din øjenvipper. Jeg har ligesom blå mærke på armen, ikke? Prøv at se, der er ingen øjenvipper på min skjorte, så jeg er ligeglad. Lili. Kan du have en rigtig, rigtig dejlig, dårlig dag? Så kan du tage din gode sang forfra. Ja, så tag din gode sang 5 minutter forfra. Jeg er da ligeglad. Du har en dejlig, dårlig dag. Har blevet dumme. Nu kan jeg skynde os, så vi er fri for det her bibelimten her. Sjov, nogle dage, der synes jeg, jeg er mere tyk end andre. Det er femte mand, der. Nå, så må jeg nok gøre sådan her, så vi I kan se noget, og så mit barn kan se noget. Så skulle jeg gerne kunne vende lige her, jo. Og så vinker vi til min barn, nå. Og så drejer vi igen. Og så vinker vi lidt mere. Så. Godt. Og så kommer Peter lige om lidt. Rundt om hjørnen, så er vi også klar til ham. Ja, det vil sige, at jeg piller de lyser af. Ja, vi ruller bare stille og roligt ud herfra. Sådan der. Det er torsdag. Og sidste tirsdag, eller i tirsdags, der tror jeg ikke, at der er nogen, der har glemt eller noget som helst kring min 9.25-tur. Så jeg tænker, at 9.25-turen, den er blevet slettet. Det er min bedste overbevisning på nuværende tidspunkt. Cykel? Nej, ingen cykel. Bil? Åh, ja, det kunne vi godt lige tjekke for. Også mens vi var i gang, men det gjorde jeg ikke. Dum. Det er det, der er det fede ved natkørsel eller mørkekørsel. Det er, at du kan se lygterne på de andre køretøjer. Så du er faktisk rimelig hurtigt til at orientere dig. Hvorimod om sommeren, det er lidt en anden snak. Det er som regel den måde, jeg ser det på, hvis der kommer en modkørende i et sving eller et eller andet. Og så plejer jeg samtidig at blinde op, hvis det er, at jeg fornemmer, at de måske har langt lys på. Eller også så indikerer jeg overfor dem, at jeg kommer altså køretøj. Ved at sådan lige give den to gange lang lys op på, hvad det så er, vi kører hen imod i det sving, vi kører hen imod. Jeg ved ikke, om det giver mening ind i jeres hoved, men 90 grader sving. Putter du lys på det, så kan den anden side jo se det, den der kommer heroverfra, ikke? Jeg kommer herfra, ikke? Så kan de ligesom se, hvad der foregår. Hvis det ikke kan det, så er det fordi, vi enten har samme lys, eller deres lys er stærkere end mit. Så er det sgu lidt svært at skinne igennem. Shine on through to the other side. No. Break on through to the other side. Det er rigtigt, ja. Undskyld. Min fejl. Ej, jeg ved ikke lige, at jeg er gået i sangmode. Det kunne godt lade til ved tilfælde. Lad os ikke håbe, det var ved, vel? Fordi, Bojanovic, du synger ikke særlig godt. Der kommer Pedro. El Pedro is on the road, on the road. Jeg skal lige hilse på Peter. Hej med dig, Peter. Godmorgen, Peter. Der er Peter Sætters. Jeg ved ikke, om han er hist. Det er de der høje busser der. Det er samtidig svært at se ned i de små køretøjer. Yes, det er så. Men det går nok. Nu er vi hist på ham. Vi kører hjem, og så hopper vi over i bussen. Vi ses over i bussen. Varmt lysende brændende, da du kom herhen. Men de var ikke tændte, da du gik fra mig igen. Når lygterne tændes på gade og vej, så går jeg alene og tænker på dig. Vi mødes tilfældigt i lygternes skær, og du fulgte med mig. Jeg lukkede dig ind. Hey, jeg lukkede dig. Jeg prøvede bare lige at finde en anden relaterende til lys. Fordi den der, it's me in the spotlight, that's me in the corner, lose my religion. Det er faktisk den eneste spotlight, ikke? Altså, det er den eneste, hvor jeg egentlig tænker, det har noget med lys at gøre. Det kan ikke passe, at der ikke er andre sange med lys. Jeg synes bare, det er godt, når man lige sætter sådan en lampe op, eller piller den ned igen. Det ved jeg ikke, det er bare en syg tanke, jeg har fået. Den ramte mig dengang, da jeg sad med den der. Lys. Ej, spotlight. Ej, ja, det er da rigtigt, ja, den der. That's me in the corner, that's me in the spotlight, lose my religion. Og i dag, der sidder jeg så bare og tænker, gud, der er da også noget dansk med lys, mand. Og der kom lige den der, jeg tror ikke, det er Michael Falk. Jeg tror ikke, det er Michael Falk, hvad er der nede, ham der? Poul Krebs? Er det Poul Krebs? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Hvem tror I egentlig, der føler sig mest krænket her? Jeg ved det ikke. Mit bud, det vil være Poul Krebs. Men Michael Falk, han laver altså også noget godt musik. Det gør han. Men nu sidder den bare fast, den er varmt lysende brændende, da du kom herhen. Men de var ikke tændte, da du gik fra mig igen. Når lygterne tændes på gade og vej, så går jeg alene og tænker på dig. Vi mødes tilfældigt i lygterne skær, du fulgte med mig. Jeg lukkede dig ind. Det gjorde jeg. Jeg lukkede dig ind. Jeg åbte min dør og sagde, kom indenfor YouTube, kom indenfor. Og så kom YouTube indenfor i min liv. I min lille liv.
Ikke fordi det var særlig spændende, men den er der, min løve. Den er der. Og som jeg siger, det er personligheden. Der er ikke noget i min hverdag, som gør den unik eller noget som helst. Så nej, det er personligheden og min mærkværdighed, at man kommer fra. Det er næsten sikker på. Så spørgsmålet bare, hvor mange der kan lide det. Men det er cool at høre. Der er nogen af jer, der har svaret på mit spørgsmål fra den anden dag, og det synes jeg faktisk er mega optur. Det er lige præcis det, jeg savner. For mig betyder det jo så, at vi kommunikerer. Ja? Det er mega godt. Jeg var faktisk bange for, at I sad bare sådan og havde den på baggrundsstøj-agtigt et eller andet. Og det er mega god vlog, Brian. Tak fordi du lavede mere baggrundsstøj til mig. Vi er ude at købe bussen, det har jeg godt lagt mærke til, så det gider jeg ikke engang sige til, men vi er ude at købe bussen. Vi er på vej ud efter første skolebarn, den har ikke meldt sig syg, men vi har to andre, der er syge. En er stadigvæk syg midt på ruten, og en, der er syg ude i den ene ende af ruten. Og det blev han så i går, han blev hentet efter skole, og jeg har så ikke fundet info om det, så jeg stod der og tænkte, hvor fint bliver han af? Han plejer altså at være rimelig stabil, når man kører om i skole, så er men altså, sådan det. Så der var, havde jeg fire afleveringer i går, det var ikke mønne. Men det var altså ret nok lige at prøve det for gang skyld. Og jeg var faktisk rimelig tidlig, men det var jeg faktisk også lidt imponeret over. Det har jeg delen flyttet med heller aldrig prøvet før. Eller som i, det er meget, meget længe siden, jeg har prøvet det. Men det er det der med, når man sidder her på den her side og laver en masse videoer og sidder og tænker, hvorfor er der egentlig ikke nogen, der svarer på mine beskeder? Hvorfor er der ikke nogen, der svarer på mine spørgsmål? Det er der så meget få, der gør, men altså, ud af 33 mennesker, og så helt op til 108, der har set min video, må der være nogen kun flere end de der søde få mennesker, der er rigtig gode til at svare. Så jeg tænker, enten så bruger de andre det bare som baggrundsstøj, eller så hører de overhovedet ikke efter, hvad der bliver sagt. Og så er det måske fordi, at det bliver klippet alt for hårdt og alt for hurtigt, så det bare bliver en smør derudaf. Det er så det, jeg ikke helt kan finde ud af. Så det vil sige, at jeg skal nok til at ændre lidt på min taktik alligevel så. Men der var en, der var rigtig sød. Jeg tror nok, han hedder... Det er det mit bedste bud, uden at have set i min telefon, ikke også? Det er Gubi. Gubis, eller Gups, eller Gips. Noget af den stil. Det er mit bedste overbevisning. Og han kan faktisk godt lide den lange video. Jeg tror bare ikke, han kan lide den så lang. Fordi det kræver altså virkelig, at man sætter noget tid af til at have tid til at se det. Og jeg kan godt sætte mig ind i den situation, det kan jeg sagtens. Og som han selv siger, man får mere af min oprigtige personlighed, end man gør det, som jeg har klippet mig frem til. Og det der med, jeg kan godt følge dig. Jeg kan sagtens følge dig, at man får nogle irritationsmomenter i det der klipperarbejde der. Så slap dog af, jeg får stress! Men igen, det er jo... Altså, der er heller ikke noget at sidde og glo på en kedelig langsom video, som er en time og 3 minutter for eksempel. Og 40 sekunder. For det er, den er bare lang. Og det synes jeg også personligt selv. Jeg havde ikke regnet med, at den skulle være så lang, men jeg havde sat mig for, at nu prøvede jeg, og så må jeg se, hvad det endte op med. Altså, jeg havde nogle steder, hvor jeg godt kunne have fjernet lidt af det første kørsel, men det var jo maks. Halvanden minut, hvor jeg bare sidder og slapper af og stresser og ingenting, og jeg åbner vinduer og kigger ud til højre og venstre og starter bussen op og kører. Altså, det er ikke fordi, at det kunne jeg godt have fjernet. Det var ikke vigtigt for jer. I fik det med, så I ligesom også kunne se, hvordan jeg bare sidder, når jeg sidder i bussen og sådan passer mig selv. Eller... Jeg ved godt, kameraet er tændt, men kameraet har snart været så meget tændt, at jeg ikke registrerer det eller lægger mærke til det. Så tager jeg lige ned derfra, så I ikke får lidt af langt baggrund. Rummen og summen der, og samtidig kommer I mikrofonen. Det er lidt synd for jer. Jeg vil bare sige, at jeg overvejer... Jamen, jeg er mega dårlig til at lave kort video en gang imellem, og andre gange, så er jeg bare mega god til at lave det. Det kommer lidt an på, hvad dag det er, hvordan jeg har det, og hvad jeg har at fortælle, og hvor meget jeg gerne vil snakke. For eksempel dengang, da jeg satte mig ind i bussen, der tænkte jeg til mig selv, du har ikke noget, skal fortælle, du har ikke noget. Vi synger en sang for dem, og så siger vi på vej ud mod lille pigen der, og så er det det. Alligevel så er det lykkedes mig at finde en masse andet bagerbi. Ikke fordi at... Ja, I ved, hvad jeg mener. Jeg er jo helt vild med, at I sidder og kigger. Jeg er helt vild med, at I gider bruge jeres tid på det. Jeg er lidt ked af dem, der kigger med og ikke gider at svare eller kommunikere. Jeg kan ikke forstå, hvorfor. Har man ikke lyst til at integrere, eller er man bare ikke i stand til at stave, eller er man... Jeg ved det ikke, og jeg bliver forvirret. Jeg bliver forvirret over det. Jeg synes, det er synd for mig. Altså, det er synd for mig, det er ikke synd for dem. Ej, jeg vil da sige, det er synd for... Nej, men det er jo ikke synd for mig. Selvfølgelig er det ikke synd for mig. Jeg skal bare acceptere, at det er sådan, det er, at man bliver behandlet som et tv-program. TV-program sender man jo heller ikke mails til. Jo, det gør man. For eksempel ham der, hvad den hedder? Ham der mand der render rundt ude i haven. Og det var ikke Jørgen Klevin for det hele. Hvad var han hed? Han huggede hovedet af en høne på åben tv, og så var Danmark fandme... Åh, hold kæft, man, Danmark, de var rundt på gulvet, det kunne man ikke. Søren Ryge, var det ikke det, han hed? Søren Ryge. Eller er det bare mig?
så ryge, jo, så ryger hans have. I haven med ryge. Jo, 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 jo. Det er ham. Hugge hovedet af på åben tv. Altså helt ærligt, det er en naturlig ting at gøre. Jeg forstår slet ikke, at folk kan blive oprevne over sådan noget. Helt seriøst, det kan jeg ikke. Hvordan fanden tror du, der havner kylling op i din disk? Din bums, mand. Jamen for helvede mennesker. Min far skulle da stå og hugge hovedet af 19 kyllinger, og så rejste nummer 12 sig op og farede rundt lige pludselig, fordi der stadigvæk var nerver tilbage i den. Hold nu kæft, mand. Det er sgu da naturligt, at vi hugger hovederne af dyr, vi æder dem. Vi er sådan nogle ondskabsfulde væsen. Hvis der var noget, der skulle ske her på jorden, så var det udrydde mennesket og lade jorden være i fred. Efter 1 milliard millioner år, så skulle den nok blive nedbrudt, og det hele skulle nok blive godt igen, og dyrene de tager over, bare roligt. Medmindre det bliver The Apes, der tager over. Sådan er noget bøllemis. The Apes Planet, det du ikke. Jeg har allerede børn, der står heroppe, så vi ses senere. Jeg er ikke blevet kontaktet af Uber-fyrsten. Jeg fik bare en besked. SMS. Vognløb 79815. Det var ikke så meget et spørgsmål, det var bare, men det gør der bare. Så ved jeg godt, så er det fordi, når venligheden ikke rigtig er med, så er det fordi, så har han ikke folk nok. Og så har han måske lidt pres i dag. Jeg ved det ikke. Jeg er ligeglad. Jeg har fået en opgave, den skal jeg bare udføre. Men jeg ville nu gerne have haft, jeg ved det er torsdag, jeg ville gerne have haft mine egne gamle pensionister. Jeg kan godt lide at køre med dem. Jeg synes, de er hyggelige. Jeg synes, det er nogle dejlige damer. Men dem giver han mig ikke rigtigt, også selvom jeg synes, det kunne være mega hyggeligt at køre med. Det er jeg faktisk lidt skuffet over. Men det er jo fordi, det passer nok ikke sammen i hans. Og det kan være den chauffør, der er der over til jer. Er der? For hvis der er noget, jeg gerne vil, så vil jeg faktisk rigtig, rigtig gerne køre med dem. Jeg har sat mine skolebørn af, og jeg er på vej over til en ny tur, som Uber-fyrsten har foræret mig. Og jeg har ikke fået tanket. Jeg kommer nok muligvis til at tanke, det ved jeg faktisk ikke. Så bare husk at trykke turen igennem. Når den siger klokken 8. Vognløbet åbner først klokken 8. Det er jo G-værk. Jeg tror ikke, jeg vil sige det, men jeg siger det bare. Jeg har ikke så meget at sige. Jeg kører over tanken, og så gør jeg mig formentlig klar til den næste tur. Og så må vi se, om der bliver... Så det vil sige, at 9.25-drengen er der jo ikke. Så må vi se, om jeg får lov til at tage hjem efter det, og så få noget æbæbu. Æbæbu. Det er tiden jo vist. Vi er på færd igen. Jeg har læst af over på Arden Plejehjem, også kaldt Solgården. Og nu kører jeg formentlig hjemme. Det går stærkt ud fra, det er det, jeg gør. Jeg har fået læsset af, og jeg har fået læsset på. Og vi skal lige se, hvad den danske fragtmand her, han gerne vil. Prøv nu at stoppe. Giv ham den plads, der skal til, din idiot. Du ved godt, den lastbil, den kommer, den svinger baglands, ikke? For helvede, din idiot, mand. Hvis han har brug for plads til at rette op på. Rar mennesker, mand! Tag den mega fucking dunhammer. Nej, dunhammer. Mugger. Mega mugger, bare knald ned i bær med den idiot, mand. Jeg har bare lyst til. Bare spask. Men igen, han gør jo ligeglad. Bakker han på dig, kan han ikke mærke det. Så er der kraftigt med at køre så tæt på din idiot. Og han kan bare ikke mærke det. Sådan en lastbil, den har så mange muskler, end det. Der var en gang en firma, jeg arbejdede i. Der havde man parkeret en stor bus ude foran, lige foran tankanlægget. Og der var en anden, der gerne ville til tankanlægget. Så tænkte jeg, jeg parkerer lige bagved, så kan jeg lige nå, snabelen kan lige nå, ikke? Yes. Da man så havde tanket, havde man forladt sit køretøj. Og så den her bus her, den store bus, tror jeg, den dobbeltdækker. Den skulle ud derindefra, og for at den kunne komme ordentligt ud, så skulle den bakke. Og den havde ikke orienteret sig, om der holdt noget bagved, eller om der har været en eller anden kløvning at holde sig bagved den, eller parkere bagved den. Og der var også en gylden regel om, at man parkerer ikke bag store busser oppe på pladsen. Det gør man bare ikke, men det var den eneste plads, der var. Og den bakker. Og den bakker, og den skralder. Den masser kølerhjelmen, og den masser. Den masser motoren, den skubber bare bilen. Det er ligesom at se sit barn tage et stykke legetøj, og så sidde næ, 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 næ. Sådan gør den bare. Og personen inde i, der stod 4 år i en stor port. Og en, der løb hen over gårdspladsen, mens de stod, ah, nej, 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 ja, ja, hej, hej, vinket den bare. Så dengang de fik øje på deres ansigtsudtryk, der var noget galt. Det var ikke et hej, hej eller farvel, det der. Det var, nej, nej, ryst på hovedet og alt muligt. Hvad er der galt? Hvad kan der være galt? Så den, der kom hen over gårdspladsen, stop, du er ved at bakke ind, du er pakket ind i køretøjet bagved dig. Nå, er der nogen, der er parkeret bagved? Og det er bare en bus. Så prøv at forestille dig en lastbil, ikke? Den kører med flere tons last. Altså, hvis du kommer i nærheden, den er ligeglad. Blip, den flytter. Den siger ikke engang flytter, den
flytter dig bare. Ja, sådan kan det gå, når man ikke passer på. Vi tager lige en anden vej hjem i dag. Har jeg besluttet mig for. Jeg vil hjem og redigere, jeg vil hjem og have noget at spise, jeg vil hjem og lufte min buff. Og så vil jeg hjem og se, om Øbefyrsten ellers har fundet på, fordi den er 9.30, når jeg lander derhjemme. Det er ikke meget tid i forhold til, hvad jeg plejer. Så jeg får ikke luksusudgaven i dag. Hvilket jeg faktisk har håbet lidt på, fordi 9.25-drengen ikke var der. Men sådan er det jo. Når han har hårdt i postkassen, så skal vi hjælpe. Han skal have det her virksomheds noget halløj til at gå op i en højere enhed. Og det gør han jo så bare ved at... Brian, hjælp. Kom. Okay. Brian, jeg er glad for, at Brian skal. Sådan der. Brian kan godt lide at passe sig selv og sin egen hverdag. Sådan har Brian det allerbedst. Jeg passer mit vognløb. Jeg passer det, jeg har. Og så er det det. Sådan har jeg det allerbedst. Jeg ved godt, det er egoistisk og alt muligt andet, men altså... Ja, kan man tillade sig at sige det du er på vej til at sige, Brian? Kan man tillade sig at sige det, synes du? Nej. Det kan man nok ikke. Men vi har alle sammen fået uddelt hver vores vognløb. Og hver vores vognløb bør passes. Og så er det rigtigt, så er der lige det med børn, og så er der lige det med sygdom, og så er der lige det med fravær, og så er der lige det med lægebesøg, og hospital, og familie, der går bort, og alt sådan noget. Ikke? Altså vi har jo alle sammen et liv ved siden af, som vi også gerne vil passe. Vi er i det mindste ikke selvstændige, og hvis man er selvstændig, så vidste man jo godt, at hvis der ikke sidder nogen bag rattet, der er der ikke nogen, der er til at tjene penge. Og hvis der ikke er nogen til at tjene penge, kommer der ingen penge i kassen. Kommer der ingen vedligeholdelse, der kommer ingen løn ind, der kommer ikke noget som helst ind. Så derfor så ved de jo udmærket godt, med første selvstændig, at der skal bare knokles på. Man vil have det til at løbe rundt og til at blive til noget. Det bliver jo ikke til noget af ingenting i hvert fald, det er helt sikkert. Men så er spørgsmålet så, altså alle de faste ture du har, de skal køres. Variabel kørsel kan du sige nej til, låse dit vognløb eller ikke vil eksistere den dag, eller også så kan du måske få en anden ind til at køre det, hvis du har en på landevejen, som du taler godt med, og han har måske en ekstra vogn i overskud eller et eller andet. Altså, jeg har svært ved at se det, hvis du er alene vognmand, helt mutters alene, du har ét køretøj. Altså, skulle du gå hen og blive syg, skulle du gå hen og på sygehuset, skulle du gå hen og et eller andet, det er dit ansvar at få kørt tingene. Det er dit ansvar, og folk skal have de kurser, folk skal have de papirer, der skal til, for at du kan køre det. Jeg begynder at se lidt problematik i det, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordelen kom jeg lige i tanke om ved at køre den her vej her. Det er, der er ikke noget lyskryds, jeg skal holde og vente ved. Det er derovre ved Nørre lige i øjeblikket, eller lige ud for Nørre eller sådan noget. Da de vil lave noget fjernvarme, så det er ikke så fedt at køre den vej. Men indtil videre er det ikke lykkedes mig at lande ved et... Altså grøn, gul, rød lys, og så starter tælleren. Men der er en tæller derover, det synes jeg altså bare er luksus. Men jeg kan se, at folk de er utålmodige stadigvæk, trods der er en tæller. De sidste 3 sekunder, så er de begyndt at rulle. Altså, havde politiet holdt bagved dig, så er det sagt, der er stadigvæk rød i de næste 3 sekunder. Jeg kan ikke forstå, at folk er så utålmodige et eller andet sted. Altså, der er rød lys, du skal stoppe. Gul lys, du skal stands, du skal bringe dit køretøj til stop. Alt efter, hvad retning du er på vej i, og hvad lyset er på vej i og sådan noget. Men altså, det er det, lysene betyder. Ikke? Grøn, du må køre. Gul. Du må ikke køre. Du må ikke fortsætte. Og der er sindssygt mange. Er du rødden i skuret, mand? Jeg tror, der var en dag, hvor jeg talte 3 biler, der fulgte over mig, og jeg kørte gul lys. Da jeg kørte over, der kom jeg grøn, gul, og der var bare 3 biler, der stadigvæk fulgte efter. Og de 2 sidste, det var fuld rød. Jeg forstår slet ikke, hvordan de kan få det til at gå op i en højere enhed. Cool bil nedad. Og hun bakker oven i køret. Gul bil. Oh, det er crazy, det der. Det er jo en herreløs bil, så er man altså lidt mere forsigtig. Kan I tage et bier? Kan I tage? Det er gas. Ej, det er faktisk ikke. Det er alvorligt ment. Men jeg kan lide, at jeg det kan jeg. Jeg skal give, jeg skal. Ej, jeg skal. Boller kan køre, og det bedste bare er aldrig godt nok til mig, fordi jeg er så sej. Jeg vil hjem og redigere. Jeg har været hjemme og fået noget at spise. Jeg har været hjemme og fået redigeret. Jeg er nu igen på vejen, og klokken den er 12, og det er min 12-børn, jeg skal over hente. Og jeg er lidt i tvivl. Jeg er lidt i tvivl. Om hvad, Brian? Ja, om der er noget, jeg har glemt. Ikke så meget det, om jeg har glemt noget derhjemme, men mere om det, jeg har glemt en aftale, eller de har... Nogle af de her børn her er super gode til at informere, om det så er børn eller forældrene, tilsammen er nogen rigtig godt kombineret.
til at være god til at give informationen videre. Så er der nogen, der er nogle rigtige døre. Nogle åbent lukt døre til at kunne ikke. Pointen er bare her. Jeg tror måske, jeg er lidt i tvivl, om det her barn her fortalt mig, om det er så min husker, den er gal med, eller om det bare er noget, jeg har bildt mig ind. Om den skulle samles op i dag eller ej, og det er det, jeg er lidt i tvivl om. Fordi jeg har også med min lille læbepige lige i øjeblikket, der er også en masse ting, hvor hun melder til og fra, og så skulle hun... Hun sagde i går, at hun skulle være med på morgenkørsel... Nej, hun sagde i forvejen, at hun skulle være med på morgenkørsel torsdag og fredag, men hun skulle ikke med hjem, fordi det var der styr på. Så derfor, så min læbepige, så skriver hun så til mig i går aftes, jeg skal heller ikke med hjem i morgen, og... Nej, der fik jeg ingen skrivelse fra hende. Så der spurgte jeg hende, hvad så med i dag, skal du med? Nej, hun skal heller ikke med i dag eller i morgen. Godt, så ligesom styr på hende op til og med weekenden. Og så jeg tænker, i den her mængde, og det er derfor, jeg helst gerne vil have, folk ikke skriver hver dag. Fordi så lige pludselig begynder jeg at mixe ting sammen. Det er noget pølse, når man gør det. Det skal man lade være med. Det ved jeg godt. Men de her informationer, jeg får i løbet af en dag, det er jo... Jeg har 10 børn, så det kan være 20 informationer, hvis de alle sammen skal have noget forskelligt. Hvis de ikke skal med på begge ture frem og tilbage og sådan noget, ikke? Men den her 12-ture her, der er kun én pige på, og jeg er lidt i tvivl på, om hun skulle hentes eller ej. Og om jeg har glemt noget. Eller om det er faktisk bare noget, jeg bilder mig ind. At jeg har glemt noget. Bilder mig ind, at der skulle have været en aftale, som der ikke er. Så hun i princippet bare står op. Men det er også bare det der med at ringe til forældrene og sige, hej, min husker, den er ikke så god. Kunne det eventuelt være noget med, at din datter, hun ikke skulle hente i dag? Det har jeg gjort en gang før overfor hende, tænker jeg. Den kan man ikke blive ved med at lige svære dag på hende. Men det er bare, så jeg håber, jeg krydser lidt fingre for, at der er ingenting galt, og hun skulle hentes i dag. Jeg kørte hende, hun var ikke med tirsdag. Onsdag og torsdag mener, hun skulle køre os. Fordi tirsdag, der skulle hun med sin kontaktperson. Jeg kører på storskolen, henter hende, og så ses vi efterfølgende. Jeg ved ikke, om jeg bliver sendt på noget ekstra af Überfyrsten efter det her. Eller om jeg får lov til at køre hjem, fordi jeg fik ikke redigeret færdigt, da jeg var derhjemme. Og det var fordi, at Kirsten, hun ville lidt forskelligt. Og så det der med, at jeg kommer hjem klokken 9, hvor jeg kunne have været hjemme lidt før, og så faktisk været meget færdig. Altså med min redigering for nu, den sektion før 12. Og nu kommer sektionen så efter 12. Det er sådan, jeg har delt det op i to. Jeg tror, at det er to redigeringer. Op til 12 og op til 18. Jeg skal nok passe på, hvad jeg siger op til 18. Det kan være, at det lige så meget bliver til... Jeg er færdig på den anden side 20. Men alligevel, nu jeg kører på hende og hende og finder ud af, hvad hun skal. Og hvis hun ikke er der, så er det min fejl, min brøler. Møv. Møv der, møv den i, møv den af. Men nu er det bare mig, der er problemet, så. Altid kig indad. Nu er det faktisk ved at være lidt dalun i den her bus her. Og nok lige have lov at pointe af overfor vedkommende, der styrer. Vi ses senere. Jeg har sat mit 12 barn af og er kørt på vej hjemme. Jeg fik så en besked fra Überfyrsten om, at han gerne vil have, at jeg henter en lille pige på jul over i Suldrup. Så det gør jeg så efterfølgende. Men lige nu, den kommer nok der. Var det den? Hvad er det for noget? Det er en privatrejse. Okay, kør. Så det vil sige, at nu har han lagt den ind, sådan så jeg skal over på den vognløb, og så skal jeg køre den bitte pige fra Suldrup. Men jeg tror nok, hvis jeg ikke tager helt fejl, så har jeg lige en lille halv time derhjemme. Så jeg lige kan nå hjem og så redigere lidt mere, fordi det irriterer mig lidt, at jeg efterlod et hængeparti. Og især når han nu laver det nummer der. Fordi det gør bare, at jeg ikke når over til hjemme klokken 2 tur. Og når jeg får hende, så resten af dagen jo sådan set, så er det resten af dagen jo. Så det er noget puls. Han kan ikke være bekendt engang, når han gør det, men jeg ved det jo godt. Det er jo mit arbejde. Ja, jeg ved det godt, men et eller andet sted, det er træls. Det er ikke skema lagt efter mit hoved. Det er ikke skema lagt, som det plejer at være. Når ting ikke er, som de plejer at være, så er det træls. Jeg skal lige være lidt vågen her, for der holder en gravmaskine ude midt på vejen. Det var taget, der kom der. Hvad må han have taget? Han er gravmaskinen. Ja, kom nu ind i kampen, din bitte løger! For helvede, mand. Hvad fanden skal det til for? Hvorfor skal man sætte farten ned, altså? Han er jo i min fucking side! Din nær! Han går til, det er bare at komme afsted, mand. Hold de 80, ræs forbi, så jeg kan komme videre i mit liv, mand. Din fuck! Mennesker. Hvis jeg var kommet den vej fra, så havde jeg tænkt, jeg skal bare skynde mig så meget som overhovedet muligt. Havde jeg vidst, at idioten ville sætte farten ned, så havde jeg kraftedeme kørt udenom i en helvedes fart. Ej, mand. Lortig. Lort.
Ej, men det er også synd for ham, at han ikke kan finde ud af at køre sin bil. Jeg lagde ikke mærke til, hvad det var, men det skulle bare se at komme væk. Det var da så irriterende og frustrerende. Jeg vil hjem og redigere. Jeg har lige en halv time. Jeg siger 28 lige nu. Så jeg kan lige nå at lande bagagen. Skal hen og lige have overført de her to klip her, jeg lige har lavet. Og så kører vi over og henter den lille pige over fra Suldrup. Og så bliver det bare godt. Lovely, no way out. It's running down the dream. You're watching the return of the machinery to get away. Why? Jeg har været hjemme og redigere en lille bitte smule, en halv time. Jeg nåede en af de klip og påbegyndte klip nummer to af dem, som jeg havde til at ligge derhjemme. Og nu er jeg på vej over efter den lille pige på jul over i Suldrup. Vi holder lige om med trafikken her, det ved jeg da. Kom an på, hvordan du ligger i sådan en rundkørsel, så kan du faktisk næsten ikke være til gene for folk. Du er mega sej. Hvad så? De glor på mig, mand. Vi hammer eller hvad? Jeg er for lækker. Oh yeah. Det var jeg da. Nå. Stakkes mennesker. Ej, det er godt, at I hverken kunne se eller høre noget. Det var vist godt. Jeg tror, det var rigtig godt. Jeg kørte derover. Og selvfølgelig er jeg lidt forsinket på den, fordi jeg skulle lige have Kirsten ind i buret, og jeg besluttede mig lige for, at jeg kunne godt lide, ja mand, jeg kunne da lige, det kunne jeg da lige nå. Kukur dig, mand. Nej, jeg kunne ikke nå det. Men jeg havde sat sig på, at jeg kunne nå det. Jeg havde håbet på, at jeg kunne nå det. Jeg ønskede, at jeg kunne nå det. Men jeg kunne ikke nå det. Og det var noget bullemis. Jeg nåede i det mindste den ene del. Altså, jeg nåede en smule. Jeg nåede lidt nå. Så jeg ikke husker, at jeg nåede at klippe mere. Det tror jeg, jeg gjorde, men det kan også være lige meget. Pointen er, påbegyndt, sæt i gang, gør noget. Det, der ikke er klippet og redigeret, det skal bare klippes og redigeres, når jeg kommer hjem. Og sådan det. Så gerne være færdig i aften, så er det sådan der. Jeg havde egentlig ikke regnet med. Det er jo virkelig der med, hvor store klip sidder jeg laver, hvor meget synes jeg har på hjertet, hvor meget skal jeg fortælle jer, hvor meget kan jeg fortælle jer, og hvor meget skal jeg gemme til andre vlogs, og hvor meget der kan jeg huske til den dag, hvor jeg sidder og skal fortælle det til en anden vlog. Ingenting, siger jeg da. Og det er som regel sådan, den øverste etage fungerer. Jeg fortæller det, der kommer på hjertet, det jeg har nu og her, det jeg oplever der. For eksempel, Gud fri mig vel. Jeg blev godt nok sur der. Det gjorde jeg godt nok i det klip, lige for inden det her. Hold op. Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor at folk de sætter farten ned. Han kører ikke, han bevæger sig ikke, han drejer ikke. Du kan se på ham, hvis han gør noget. Lige nu der holder han sådan set bare stille i sin gravmaskine og planerer, altså planer jorden ud. Så hvorfor helvede sæt farten ned? Altså, der er ikke engang sat op med skilte omkring vejarbejde eller noget som helst. Og der er ingen andre folk, der går på vejbanen. Der kommer ikke en eller anden lille mand i gul dragt med reflekser på. Der kommer ingen mand med orange striber på eller noget som helst overhovedet. Altså, jeg siger heller ikke, at han skal køre 80 eller 200 forbi. Det er slet ikke det, jeg siger. Der var lige et hul i vejen, der var lidt større end de andre. Det er slet ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at prøv nu at være observant, eller prøv at observere, hvad fanden det er for den situation, du er på vej ind i. Der er ingen, der siger, at du skal trække nødhåndtaget og nødbremsen og gå i panikhåndtaget og bide i rattet. Og hvad fanden du er så gang i inden i bilen der, fordi kører det godt i hvert fald bare ikke. Så vi overhovedet ikke. Hvis du havde fortsat med omkring, ja han var ned omkring, hvad var han ned omkring, 20, 30 stykker, 50, 40. Hvis jeg nu har holdt den på 50, 70, så er det sgu okay. Jeg ved ikke, hvor langt han var nede. Han var bare nede og irriterer mig i hastighed, og derfor, så har der lige en sikring mere ind i sikringsskabet. Ja, det er ikke godt. Og det er en af de ting, jeg gerne vil have bevaret, eller undertrykt, eller medicineret. Så jeg fik at vide her den anden dag, i går, da jeg var oppe ved et møde oppe i Skørping, omkring det med min datter. Der var vi lige inde og vende det her omkring, at jeg engang imellem måske eksploderer, og bagefter kommer og siger undskyld til min datter, fordi jeg kan ikke stoppe mig selv i handlingen. Jeg kan ikke stoppe i eksplosionen, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke stoppe der. Bagefter kan jeg godt se, det er noget lort, jeg har lavet. Jeg kan godt se, at jeg er skældt ud, og det er ikke rart at få skældt ud. Gud fanden er det aldrig været. Det har det aldrig været. Så jeg har sådan lidt,
hvorfor skal hun have skæld ud for det? Og så sidder jeg bagefter og funderer lidt og tænker og siger til mig selv, at det er heller ikke okay, hun har fået skæld ud for det, for det har hun ikke fortjent. Og det var måske bare lige en tanke, at børns hjerner er ikke udviklet ved 25 før, eller kvinders, eller alle mennesker, det ved jeg ikke. Eller om det kun er kvindernes hjerne, der er ikke udviklet, før de rammer 25, 27 stykker. Så de her to frontal lobe lappe, de er vokset sammen, eller sådan et eller andet. Pointen her, det er bare, at jeg synes, det er synd for min datter, så jeg skal have kigget ind i og snakke med min læge om at blive henvist til psykiatrien, så jeg kan få noget medicin til at ikke at bearbejde, for at måske komme over på noget, nej, jeg vil ikke over på en anden medicin, jeg vil bare gerne vide, hvordan og hvorledes skal vi dosere det anderledes, eller hvad, for at jeg ikke får dem her, for det er ikke ulvetimen, det er bare, når jeg ser noget, så ser jeg rødt, for eksempel med den bil der, ikke også? Det er ikke fordi, jeg bliver gal og har lyst til at smadre nogen eller noget. Jeg kan godt være, det er det, der kommer ud af min mund, men det er ikke ens betydning med det, det jeg gør. Og jeg synes jo aldeles ikke, det skal gå ud over min datter, at jeg får et rødt øjeblik. Fordi at hun tager mine kloks, går ud i sneen, fordi hun fryser, eller har det varmt over hele kroppen på nær hendes fødder. Så hun vælger at sige, jamen så tager jeg lige fars kloks på, fordi de er foret. Men jeg tænker, hvis du skal køles ned, så skal du have sandaler på, hvor dine fødder virkelig kan absorbere kulden, fordi kolde tæer. Hvad har du gang i? Hvad laver du? Kom nu for helvede. Jeg skal lade være med at være flink en gang imellem. Nu har lige givet en eller anden køretilladelse. Og det skal jeg lade være med, når jeg har travlt. Jeg har ikke tålmodigheden til det. Og jeg sidder og giver ham lang lys. Sådan, dut, lang lys, ikke? Kom. Kom så. Kom så, de fucking røvel! Og det næste, det er, så kom dog! Altså, virkelig lange træk, ikke? Jeg kan slet ikke forstå, hvorfor folk ikke... Mennesker! Og jeg skal have noget andet medicin, eller jeg skal have noget mere medicin. Jeg skal højere op i dosis. Jeg har noget, der virker 24 timer jeg har noget i kroppen nu, der virker 24 timer i døgnet. Hvilket er godt for mig. Hvilket er super godt, fordi... Så får jeg ikke de her ulvetimer, som jeg har haft på anden medicin. Og det har jeg nemlig haft på anden medicin. Vi er i Suldrup! Jeg skal op og hente en skolepige på U. Og klokken er 20. Og jeg skal også sandsynligt være derovre på et andet vognløb. Men det kom jeg ikke. Han kan ikke finde ud af at køre. Det var tydeligt. Der er børn på vejen. Kom så, børn, for satan. Nej, skal da heller ikke bare stå og holde ferie, vel? Skal ikke lave teltlejr der midt det hele, vel? Okay? Små børn her. Der er også nogle, der skal hente sig heroppe, jo. Ellers så holder hun indenfor, fordi det regner udenfor. Det er heller ikke fedt at holde udenfor i regnvejret, vel? Der stod noget der også, yes. Arlio. Skridsbæt. Så skal jeg over efter min lille lokaltur, der hedder klokken 14. Hold op, mand. I spænder bare så træt. Og når jeg vil hente den, så er det Jeg tror herefter, at det bliver min klokken skoletur, min 15-tur. Og det er det for i dag. Det tror jeg, men jeg ved det ikke. Jeg fik i hvert fald kørt den der tur, der var derovre, og det er meget fint. Det er godt nok. Det er guld. Så er den på plads. Jeg ved ikke lige, hvad jeg sad og tænkte. Jeg tror, jeg havde noget på mit hjerte. Jeg synes, det skal jeg lige huske at dele med jer. Nu kan jeg bare ikke finde det. Det er jeg godt sådan tænker. Det gav jeg totalt godt sige, det gav jeg virkelig godt sige. Så bare blive millionær sådan noget. Så vi er dem, der kører over efter hende. Og hun har fødselsdag i dag, det er jo rigtigt, det var det, jeg vil sige. Det er hendes fødselsdag i dag. Så stort tillykke til hende, det skal jeg huske at sige, når hun kommer ind. Så tror jeg, jeg bliver en glad mand, eller så tror jeg, hun bliver en glad pige, eller et eller andet. Så det er hendes fødselsdag i morgen. I morgen fredag, der er det hendes fødselsdag, der bliver hun 24. Så han kører lige over hende, og så ses vi senere. Imellem de to næste ture. Altså efter den her tur, så ses vi igen. Så må vi lige finde ud af, hvad det er, de har fundet til os. Han vil gerne dreje. Hvis du alligevel ved, du vil dreje der, og du ved, du vil sætte fart ned, hvorfor blinker du så ikke bare allerede der? Altså, hvad fanden er der galt med dig? Mennesker. Når du ved, du vil dreje, indiker det med blinker. Så ved jeg, hvad du vil. Så kan du gøre lige, hvad du har lyst til. Så næste skridt der, når du bremser, så ved jeg godt, vi vil være derhen ved den vej, hvor du gerne vil dreje. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at det skal være så stort et problem. Og folk, der kører rundt i rundkørsel, jeg havde lyst til... Jeg gad virkelig godt, man må stå med sådan en... et eller andet vild maskingevær. Og bare møge din bil over. Når du ikke kunne finde ud af at bruge blinklyset. At det var bare en gylden regel. Så glem at bruge det blinklys i en rundkørsel.
så er der en eller anden maskingevær, hvor børn de kan stå og tage sådan en, hvad hedder det? Hvad delen hedder den? Jeg havde den lige på tungen. Det hedder ikke en Tommy Gun. Det hedder en, det hedder sådan en, åh, hvad hedder den? Men det er sådan en, der siger, og så er den bare pløjet et eller andet over. Det er den Arnold, han står med i filmen der, Terminator 2, yes, det er så. Hvad laver du? Så træder du på speederen! Så røg du lige ned på 60 km/t, er du fuldstændig det? Kvindemens, mand. Jamen, hvordan fanden er du kører? Træder på speederen, når det går op ad bakken, slip når det går nedad, for helvede. Ej, det var da utroligt, mennesker ikke kan finde ud af at køre i dag. Ellers så skal jeg bare have noget mere medicin. Ej, det kan jeg kraftedeme ikke forholde mig til, at folk ikke kan finde ud af sådan noget pace der, mand. Skal du lige ud af landevejen? Skal bare træde på speederen? Hvad gør vi? Nej, vi fortsætter lige ud. Jeg bliver meget frustreret over mennesker, ikke? Altså, at det ikke giver mening for dem at køre bil. At det ikke giver mening, når jeg kører op ad en bakke, så skal jeg træde på min speeder, for ellers så falder den automatisk i fart. For der er ikke noget til at tilføje det brændstof, der skal til, når jeg kører op ad bakken. Din fartpilot kan kraftedeme med at finde ud af det. Det er en computer. Den gør kun det, den får besked på. Hvorfor kan du som menneske ikke forudse, du er på vej op ad en bakke? Den skal lige have noget mere saft. Hvorfor kan du ikke det? Hvorfor kan du som menneske ikke forudse, jeg kører ned ad bakken? Jeg lader den rulle. Hvorfor sidder træet på bremsen, når du ryger ned? For eksempel op i Limfjordstunnelen. Hvad fuck sker der for jer, mand? Latterlige mennesker, mand. Når jeg kører ned i Limfjordstunnelen, så bremser I kraftedme ikke ned i bunden. Så bruger I den fart, I har fået tildelt gratis over for toppen af. Til jeg lige at komme op. Og når du så kommer ned i bunden, og speederen den er sluppen, bremsen den er sluppen, så tænker du, okay, nu kan jeg mærke, at min bil den begynder at falde i hastighed. Eller du forudser det. Så er du endnu sejere, hvis du lige forudser det, ikke også? Så giver du en gas og kører opad. Hvorfor fuck bremse, fordi du får foræret motorkraft, gratis brændstof. Du har ingen forbrug, når du kører ned af din... jeg kan godt lide at være gal i dag. Det er en torsdag. Tårlig torsdag. Tossig torsdag. Tæskløs torsdag. Tak for torsdag. Tæske tårlige tosser på torsdag. Nede på torvet. Ja. Skal ikke bare lade den være der og så sige, vi ses, når det er, at jeg har kørt den her tur her. Så ser vi, hvad der kommer til mig. Om der kommer en lille lokaltur til Haverslev, eller om der ikke kommer en lille lokaltur til Haverslev. Og det er så, eller en anden lille lokaltur. Og det er så direkte over efter mine skolebørn efterfølgende. Det kigger vi lige på. Nå, ja, det bliver så godt. Det gør vi bare. Ja, det gør vi bare. Hej så på dig, så længe så. Nu skal vi lige have den stoppet igen. Og der var en vogn der. Den kom der også rimelig hurtigt. Det er en skolevogn, den er uden skole. Kører du rundt med tårlygt? Armen for helvede skolevogn, så er der noget sammen. Hvor er togen henne? Din fucking sink. Jamen sådan helt seriøst. Skal I se togen, der ikke er der? Skal I se togen, der ikke er der? Der er togen, der ikke er der. Kan I se den? Togen. Hvis du ser tog, så er det fordi min rude er fjæl. Så kører man kraftedme ikke med toglygt. Ja, vi har lige nogle biler foran os. Vi vender lige, og vi går i gang. Jeg har kørt min lokal tur, og jeg har også trykket en ny tur, og så kom skolen. Jeg sidder lidt og tænker, om jeg skal bare køre over på Wagstedt lige for at fylde noget... Hvad er det her? Adblå på, og så få fyldt noget sprinklervæske på også. Jeg tænker, det kunne være en god idé. Det tænkte jeg kunne være en god idé. Folk de stiger altså godt nok en gang imellem på hinanden, når man sådan kører køretøj. Jeg kører ikke hurtigere end jeg må. Jeg holder mig i min egen vøjebane. Og alligevel så bliver nedstiger sådan en gammel hattenål, der sidder derinde. Hvordan er det, går lige? Det ligner sådan nogle øjne, han sender ind. Hvordan fanden er du køreagtig? Jeg kører lige ud. Jeg havde ikke i sinde tænkt mig at bremse eller dreje eller blinke, så havde jeg sgu nok gjort det, skal du se. Jeg kan ikke sidde her og prædike en lang stil om, hvordan man bør køre, hvis jeg ikke bare gør det en gang imellem. Men der er de der gange der, hvor jeg mister den, eller sik. Ha! Røg lige sikring i sikringsskabet. Ej, du er helt sikringsskabet, der røg der. Okay. Under de omstændigheder... Ja. Ikke? Det giver sig selv.
så er der sgu ingen, der kan styre deres temperament eller deres hysterianfald eller noget som helst overhovedet. Og lige i øjeblikket har lokalturen lidt den der lille dims ligge, eller seledimsen ligger oven på den metal-tings derovre. Så ja, der er da lige den lille ting, der godt kan irritere mig lidt lige nu. Den satser jeg lidt på, den får jeg da lige pillet fra, når jeg kommer derom. God, det var en god sted at gøre det. Det var en god sted at starte det. Det var en god... Og så sad jeg og tænkte på, hvor mange batterier har man egentlig behov for? Fordi jeg har fundet ud af, at jeg er taget afsted med batterier. Altså alt for mange batterier. Både når jeg tager billeder, og når jeg tager ud og skyder video for min veninde. Så har jeg brugt sådan 2 batterier på en dag, når vi har optaget i cirka 8 timer. Så sidder jeg og tænker på, hvor mange batterier har man egentlig behov for, når man egentlig sidder sådan og skal optage. Fordi til GoPro her, der har jeg 3. Og så snart jeg er hjemme og sidder ved computeren, så har jeg stoppet den i laderen, den der sidder i kameraet. Så jeg piller kameraets batteriet ud, sætter i laderen, har 2 i lommen og flexer lidt imellem de her batterier her. Sådan, så de alle sammen bliver brugt. Men for eksempel i Canon-kamera, der har jeg 6, 7, 8 batterier til det eller sådan noget. Det tror jeg faktisk, det er det, man kalder overkill til mit behov. Når jeg ikke tager ud på flere dage for at optage i streg, og ved jeg ikke, at jeg har muligheden for at skifte batteri, så er det måske overkill. Men når jeg sådan... Altså, mit Sony-kamera, der har jeg kun 3 batterier til. Men jeg har heller aldrig fået lov til at teste, fordi jeg har ikke haft hukommelseskort nok, eller hukommelsesmængde data nok til at kan lave så lange optagelser. Så jeg sidder bare og tænker, hvad er egentlig den rigtige mængde batterier i forhold til videooptagelser og til... Hvis man gerne vil ud og optage sådan noget som musikvideoer, eller så noget som reklamevideoer. Eller så noget. Ej, det er så nok med 3 batterier. Hvis man har mulighed for at få dem ladet op, så vil jeg sige, 3 batterier er mere end rigeligt. Fordi så kan du have nogen til at stå i laderen, imens du bruger 1 batteri til at optage. Så skal du bare huske, hvad for net der sidst blev puttet i kameraet, ikke? Altså fordelen ved Sony-kameraet, det er, at den kan dobbelt optage, så hvis et kort går i stykker, så har du stadigvæk en anden optagelse. Det kan jeg ikke med min Canon. Som jeg overhovedet ikke med min Canon. Det var bare lige en kamerasnak, og jeg er sådan lidt nørdet på visse områder inden for kamera og sådan noget pjatværk der. Jeg kører lige over for gjort noget på den der konto der hedder påfyldning af AdBlå og hvad dertil hører. Nå, det er ham der kører lasterbil. Lasterbil. Og det var lasterbil. Rynker på øjenbryn og det hele er bare farligt. Det er mega farligt. Noget af det fejlste, du kan gøre. Det er kogende vand. Det er kogende et eller andet snas, der er derinde i. Springer det op i ansigtet på dig, så er du... doomed for life. Jeg skal rejse, eller hvad fanden er der stod der? Vi har nogle sprinkler på, og skal vi lige finde... Sådan en der. Se bare lige sådan en der. Det er alt for meget, Brian. Ja, det er faktisk fuldstændig rart i. Jeg tror godt, vi kan nøjes med sådan der. Det var godt, du lige var vågen der, fordi det er også bare noget miljøsvineri. Det duer sgu ikke. Sådan noget, det skal være standset. Stoppe det i en god tid. Sprinkler væske, det har jeg sådan set herovre. Godt lige tør mere ud. Det ser ikke ud, som om det mangler så meget. Så det er også rimelig nemt at jogge det på, ikke? Så den der, den er i. Swoosh, sådan der, ikke? Ja, det løber sgu over. Det er ikke nemt at styre alting. Det sagde hun også ikke. Nej, det sagde hun ikke over. Så på med låt. Swoosh. Så er den bare helt og lidt klar til afgangen der. Så er vi lige at lægge den her hernede i, så den kan suge alt det der. Det her det foregår, det er rigtigt, ja. Det var måske undskyld. Og det tænkte jeg mig ikke lige om der.
Og så går jeg lige ind og vasker fingre, fordi jeg ved ikke lige, hvad der er i det her snask her. Det er nok ikke alt sammen lige godt. For fingeren. Jeg skal få en skraldespand om der. Sådan her. Og så tror jeg lige, at vi tager en klud med ud af en eller anden her, inden jeg kører nogle steder her for at få... Det kan være lige så godt ved den der, så vi kan vende en klud, ikke? Klud er en klud. Så skulle det gerne gribe. Nu tror jeg, at jeg skruer den på, gør jeg ikke det? Jo, det gør jeg også. Slet ikke, når den skal af, jo. Og de har lavet sådan et sikkerhedssystem med sædet der, så den kan ikke bare læse trykket af, uden at have snakket med mig om det først. Hvad fanden er det for noget? Det ser da sort ud, det der lort. Det er da ikke godt. Tror du, det er godt? Nå, vi tager lige låget herovre, AdBlå, putter på der. Eller... Jeg har en lommelygte. Jeg prøver lige lys ned i den, for at se, hvordan det ser ud. Der synes jeg godt nok, at det her det er lidt smart. Skal vi se, om vi kan få den tæt. Så du det? Det er sgu da smart. Fanden bruger det om smart. Godt. Så herfra, så skulle vi gerne kunne se... Vi kan ikke se en ski, mand. Hvad så, hvis vi lyser herovre? Vi kan ikke se en ski, mand. Det kunne man på den gamle beholder. Der kunne man godt putte lys ind bagved. Eller ned oveni. Men det synes jeg godt nok ikke. Det synes jeg godt nok ikke, vi kan her. Ved den der sort dims der. Så det er nok godt nok. Oh. Så det er nok godt nok. Skal vi ikke satse på det? Vi satser på det godt. Altså får nok noget at vide på et eller andet tidspunkt. Ind i systemet. Det du gør der, det er ikke godt. Nå, okay. Det var noget skidt nok. Sådan her. Den her, og så ned med den her. Sådan her. Så kan vi godt lukke og slukke. Så er vi dem, der kører til Skørpingskolen og fundet vores elever. Får vi læsset dem af. Så ses vi igen kort tid, inden jeg er fri. Jeg har sådan set taget alle mine skolebørn af, og jeg vil lige holde lidt øje med batteriet her på, fordi der kunne nå 20% tilbage. Så jeg ved ikke lige, hvor længe den holder helt præcis. Der er nogle gange, der holder den længe, andre gange, så holder den ikke så længe. Men jeg er på vej hjem. Og min datter, hun kommer hjem og skal spise med, og hun spurgte om toast, var det i morges eller sådan noget andet, og så banden og svogl, jeg bare langt væk. Og så over dagen, så er jeg så givet efter, og så tænkte jo, det kan vi godt få. Så det er det, vi skal have at spise til aften, hvis hun gerne vil have det, fordi hun kan spise ketchup til. Og så kom jeg bare i ren raseri til at nævne, ja, du kraftedeme på at have bernæssauce og ketchup til alting, mand. Gud, bernæssauce er for... Nej, det sagde du ikke, jo, det sagde jeg faktisk, ja, for helvede, mand. Så kom hun i tanke om bernæssauce, og hvor guddommeligt det var. så havde jeg lidt en... Så havde jeg sagt, op ad bakke. Yes, sir. Igen. Brian, han skød til telefon. Kardosh, jeg vil nu køre hjem, og så holde fyraften. Så tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det er Brian, og det her, det er den danske brumbas. Hold den flyvende. Vi ses i morgen.